Pico. Nu er madmagasinet igen på vej. Gratis ind ad døren. Der er for det første nogle gode kontante tilbud. Schulstad rugbrød i skiver, frit valg 7,95 eller krydderboller til 12,95. Jo tak, det passer godt. Eller rød gevalia. Tag to pakker til 45 kroner. Det kan godt være, at det er forbudt at lege med maden, men... Eventyr, drømme, is og risalemang, frit valg 14,95. Mad handler om fem forskellige hertingbrød, frit valg 7,95. Nej, her er også noget lækkert. Jysk sender eller taffelsender fra bænke, frit valg 8,95. Madmagasinet er sprængt fyldt med gode idéer, og det er bare alle tider. Madmagasinet, Danmarks største forbrugerblad. You can tell 16 verdensstjerner hylder Elton John. Two Rooms. Årets flotteste. Hvad du prøver, forsvinder kalkaflejringer og kalkpletter ikke ved almindelig rengøring. Men nu kan du få Limelight. Ny tykflydende Limelight kalkfjerner, som klarer kalken med glans. Limelight virker på mindre end et minut. Og bruger du Limelight regelmæssigt, kan du være sikker på, at kalken aldrig kommer igen. Så hvorfor kæmpe med kalk, når du kan få Limelight? Limelight. Klarer kalken med glans. Hurtigt. Det er snart jul. Og bedste skal overraskes med et ægte juletræ, som kan plantes ud til foråret. Bedste, også et til mig. Næh, tre sjæle i en tank. Der er flere slags Happy Star, hvor du plejer at handle. Happy Star. Rigtig glædelig jul. Hej hej, jeg er hjemme. Guldbarre, en godbid af Danmark. Hov, hov, hvad med os?